Nå, der kigger ud med den cykel igen der. Lise, du. Hvad skal jeg med en cykel? Mor og far, de kører med. Jeg har hørt, det er dårligt at køre bil. Jeg vil hellere køre på cykel end en bil. Jeg bliver stor nok til at blive, så jeg kører på cykel. Vesthimmerlands Kommune har lyst til at gøre en forskel